Velkommen til min YouTube-kanal. Jeg ved godt, jeg sagde før, eller der er senere hen, at det var den sidste nordjysk. Men nu er det den sidste nordjysk, og det er nummer 6. Og den skal så til Skagen. Men det var nordjysk nummer 6, og den skal så til Skagen. Men mit navn var Daniel Hegaards togkanal. Og så kommer der heller ikke flere videoer med nordjysk fra i dag, her fra Frederikshavn Station. Men tusind tak, fordi I så med her fra Frederikshavn Station i dag. Og mit navn var Daniel Hegaards togkanal. Du er velkommen til at smide video, like og abonnere. Og ellers så ses vi bare i næste video. Det var fra året 2018. Mit navn var Daniel Hegaards Station. Daniel Hegaards togkanal. Og som I godt kan se ude på sidesporet, holder der nogle MR-tog også. Men du er velkommen til at smide video, like. Og mit navn var Daniel Hegaards togkanal. Og vi ses i næste video. Og det var her fra Frederikshavn Station år 2018.